Du brænder bare, så kommer jeg også. Jeg smider det, vi laver et bål. Her. Her. Ja, bål. Bål. Vend dem lige om, så vi kan se dem. Det er totalt oprør, det her. Det er fuldstændig teenage-oprør. Længe lever det never ending teenage-oprør. Bilungdom! Jo! Der har bare sådan nogle flere, jeg gerne vil have brændt. Men vi gør det i morgen. Super. Den skal sættes ind på YouTube, Louise. Aha. Det gjorde godt. Louise. Prøv lige at høre her. Det er noget, der får havskubbet til at sprøjte. Den skal på YouTube, og den hedder Seeren Brænder. Jeg går altså aldrig nogensinde med til at gøre det der, hvis det er Bjørn, der er på billedet. Så kunne